Velkommen til en aften i selskab, blandt andre med en meget slank og edderspændt rasende Christiane Schaumburg-Müller. Rasende, fordi hun er træt af at se sig selv omtalt i aviser af blade som hende, den alt for tynde. Mød hende og vores kostvejleder Birgitte Nyman til en snak om, hvornår det sunde bliver til usundt. Til gengæld så holder de unge sig ikke tilbage, når det gælder alkohol. En ny kampagne skal få de unge til at drikke lidt mindre. Men vil de det? Mød tre unge, der alle er på vej ud på sommerens festivaler og på vej ned i Bacardi Breezer-teltet. Og så bliver det ikke meget større, fordi lige nu er Lasse ved at tegne mig i en Anders Sand-udgave. Det gør, at jeg muligvis kan komme ind og få selskab, så fint selskab, som for eksempel vores tidligere statsminister Lars Grønte Rasmussen, eller vores landshold her på Andeby Stadion. God aften, Danmark, og velkommen. I virkelighedens verden sendte vi jo det danske landshold afsted i går mod Polen og kampe i både Polen og Ukraine. Men i virkeligheden fløj de til Andeby Stadion. Roald Bergmann, formand for de danske Disney-entusiaster. God aften og velkommen. Tak. Og god aften til dig også, Lasse Foss, som er tegner og som skal prøve at tegne mig i en eller anden dyre udgave i håb om, at jeg måske kan give mig med ind i et Anders Sand-blad. For det må være stort, Roald. Ja, det vil være det største. Jeg skal ikke sige det? Jo, det synes jeg. Altså, at komme med i et Anders Sand-blad. Det er jo det, der er sket for det danske landshold. Mm. På hvilken måde? Jamen altså, det er fordi det kommende Anders Sand-blad, som kommer på torsdag, som er det her. Der er flere af spillerne, 8 af dem tror jeg, fra det danske EM-landshold, får lov til at blive lavet som tegneseriefigurer. Det er sådan et specielt EM-blad, hvor hele bladet handler om fodbold. Og der er de får lov til at komme med. Og nu ved jeg jo alt om sport. Jeg tror, det er Christian Eriksen, det der. Jeg bruger mere tid på at læse Anders Sandblad, end at se fodbold, så jeg er ikke helt sikker, men du har nok ret. Men lad os prøve lige fordi der kommer sammen med det Anders Sandblad, som så kommer på torsdag, med landsholdet en plakat. Mm. En idolplakat, og lad os lige prøve at kigge lidt på den og se, hvordan vores landsholdsdrenge er kommet til at se ud. Ja. Der har vi dem. De er glade, og vi har fået navne på. Det er meget godt, der er navne på, vil jeg sige. De er jo ikke super let genkendelige, Roald. Nej, altså det er ret usædvanligt faktisk for figurer i Anders Sandblad at lave dem så realistiske i virkeligheden. Normalt så ligner de jo endnu mere dyrt. For eksempel det svenske landshold, som er med i det svenske blad den her uge. Ja. De har næber blevet til ender og så videre. Sådan. Faktisk først, jeg så det danske EM-landshold, som vi så billeder lige før, så troede jeg, det var sådan bare almindelige mennesker med hitlerskæg. Altså jeg kunne næsten ikke se, det var dyrt. Så nej. På den måde er det sådan ret specielt, at de er så mennesketro. Ja, det gør jo, at du skal stramme dig op derovre og få mig til at ligne dyr. Jeg skal gøre mit bedste i hvert fald. Ja, det er godt. Altså, hvis jeg skal med i Andeby. Altså. Ja. Ja. Jeg skal gøre mit bedste, men det bliver svært. Lasse, jeg har ikke set tegningen nu. Vi skal kigge på den lige om lidt. Først så skal vi lige kigge, Roald, på nogle af de andre danskere, som tidligere har været inde i Anders Sand-universet, været på besøg i Andeby. Mm. Vi har Slippery Lee. Slippery Lee, ja. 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 Det er jo, altså, der var frit valg på alle hylder. Ja. Vi tager de største danskere, vi har. Slippery Lee. Det er Sydney. Ind med ham. Ind med ham. Sådan. Men altså, Anders Sandbladene har jo en lang tradition for at bruge historiske personer. Det ved ikke, om man kan putte Sydney i den kategori. Men i hvert fald kendte personligheder også. Og der var der et blad, hvor enderne simpelthen rejste til Danmark, og man så dem tage rundt til Lille Havfrue i Jellingstenen, og de mødte så Slippery Lee på Nyhavn. Og mødte også vores daværende statsminister. Lars Grønte Grismussen, ja. Som vi også har et billede af her. Ja. Ja. Og der skal jeg love for, at man vil komme i fint selskab, hvis man så kommer med, fordi man er jo som sagt også på besøg hos dronningen. Ja. Hun hedder bare dronningen. Jeg tror ikke, de havde turet at lave så meget majestætsfornærmelse ved at finde på et sjovt Andeby-navn til hende, så hun hedder bare majestæt stadig. Det må man ikke. Nej. Vi har jo, virkeligheden rykker ind i Andeby. En gang imellem så rykker Andebys virkelighed også ud i vores virkelighed. Mm. Der er udtryk, som vi bruger, som stammer fra Andeby-universet. Hvad er det? Jamen altså, Anders Sandbladet har jo ligesom været det største blad i Danmark siden 1949, hvor det kom på. Så det er klart, det har påvirket vores kultur og vores samfund på en eller anden måde. Så der er jo sådan et udtryk som en langt bortdistand, som for eksempel er opfundet altså specielt til Anders Sandbladet. Ja. Det er jo noget, vi bruger for eksempel. Og Mille Mammon, jeg ved ikke, hvor mange der siger det, men vi kender det i hvert fald. Det er sådan på højde med I, du Mille Matros. Ja, eller ja. Wack, eller sådan noget. Ja. Og så er der også folketingspolitikere, som har stået i folketingssalen og sagt, at han er en fedt og højben politiker og sådan noget. Så det er jo noget, som på en måde har betydet noget for vores vores samfund og kultur gennem lang tid. Og så findes der jo folk rundt om i hele verden, som er meget glade for det her Anders Sand-univers, ligesom du er. Blandt andet en nordmand, der så gik den anden vej og tog noget fra Andeby og gjorde det til virkeligt. Ja, det var så endnu mere håndgribeligt, kan man sige. Han fik faktisk bygget en tro og funktionel kopi af Anders Sands bil, som man kan køre i utroligt nok.
Der er et billede af den tegnet, og det er så den rigtige der. Der har vi den. Og han fik faktisk lavet en lovlig nummerplade med Anders Hans nummer, der hedder 313 på. Ej, og fik faktisk udstedt et helt specielt kørekort, så når politiet stoppede ham, hvilket de må have gjort en del gange, faktisk kunne vise, at han gerne måtte køre i den på vejen i Norge. Sådan. Ja. Lasse, må vi få et smukkig derovre? Jamen, det ser jo sådan, nogenlunde sådan her ud. Se nu der. Ja. Som hund, er det rigtigt? Det er som hund. Ja. Ja. Roald, hvad siger du? Jeg kan godt lide, at man skal bruge en lille smule mere fantasi, end man skulle på landsholdsspilleren ved sofaen. Hvor man bare har fået et overskæg, et fjollet overskæg. Ja, det er det, ikke? Ja. Og så har du selvfølgelig fået fjumlesnørbåndet dernede. Ja, hvilket, ja, det er, jeg har jo hørt, at han er utrolig klog også. Ja. Så det tænker jeg, det måtte jeg jo nok hellere få med på. Jeg synes, det er meget, jeg synes, det ligner rigtig godt. Ja, men det er fantastisk, Lasse. Du, den her tegning, hvis jeg må få den altså, vil jeg jo så sende til Disney. Og så se, om jeg på den måde ikke kan snige mig ind. Sammen med vores tidligere statsminister og Slibri Lee. Hvad skal jeg hedde? Fordi man skal jo have det Anders Sand navn også. Vi snakkede lidt om det, for lige at finde ud af. Mickey B. her var ikke sådan specielt nemt, men... Men Kaptajn Puha. Du sejler meget. Kaptajn Puha? Du har sejlet jorden rundt og så videre. Sådan, med jeg håber på, at Kaptajn Puha vil entrere en dag i det kommende Anders Sand. Tusind tak for besøget, de herrer. Sådan kom vi vidt omkring. Fra Christiane Schaumburg Møllers kropsvægt til Anders Sand og til de unges drukvaner. I morgen aften er vi tilbage igen, og også i morgen tidlig 6:35. God aften, Danmark.